Hej og velkommen til Fiala singleoplæg fra midt uge 18 til midt uge 19 2018. Det var nogle svære tal at sige. Jeg har trukket allerede kortet, og det er selvfølgelig hope. Håbet. Håbet sejrer. Kærligheden sejrer. Lyset vil altid sejre. Gå ej derhen, hvor lyset ikke er. Gå ej hen der, hvor håbet ikke befinder sig. Lad være med at omringe dig med dem, som kun ser det mørke, det negative, umulighederne og ej mulighederne. Det er vigtigt, at i øjeblikket, at du virkelig grounder dig selv, balancerer, tænker smukt, positivt, lyst, står i dit eget lys, holder fast, tror på kærligheden, tror på succes, tror på at opnå alt det bedste, det højeste for dig. Universet arbejder altid mod det bedste, det højeste for alle sjæle her på jorden. Hun ser sådan lidt mistænksom ud i forhold til sine, eller i hvert fald lidt bekymret eller betænksom omkring sine fremtid. Men din fremtid ligger jo i dine hænder. Det er der, englene kommer og siger, de ligger jo i dine egne hænder. Hvor er det, du vil hen? Hvad skal du? Hvad er din mission? Hvor skal du bringe det bedste? Hvor opnår du det bedste? Hvem bringer dig det bedste? Hvem kan bringe dig det bedste? Og de ønsker, at du begynder at formå at lege endnu mere med livet. Tænke i leg. Tænke i at gå i barndom. Tænke i, at jeg får sådan at ville mere. At brug din styrke. Brug dine evner. Brug dine sanser endnu mere. Alle har sanser i forskellige grad. Kreativitet, spirituelt, i at gøre en forskel for jorden, opfinde noget. Alle har forskellige talenter, der skal bruges her på jorden, fordi det kan gøre et forskel for jorden. Og det er vigtigt for jorden, at vi alle byder ind, også dig. Du bør også byde ind med, hvad du kan. Du bør også byde med det, du kan lide. Du bør også vise det, du kan. Du bør også udstråle det, du kan. Lad være med at gå ind i mørket nogle steder. Lad være med at tillade mørket at få fat i dig. Lad være med at omgive dig med nogen, der trækker dig ned eller noget. Du skal omringe dig med lige nuagtigt de mennesker, det job, dit indhold, der gør, at du føler dig grounded, du føler, du kan være dig selv, du føler, du kan stå i den bedste udgave af dig selv i den her tid. Hvis ikke at du føler det, så er der noget i din omgivelser, i dit liv eller i dig selv, som bliver ved med at holde dig tilbage eller holde fast i dig. Du bliver nødt til at give slip, du bliver nødt til at være seriøs over for din egen mission, over for den sjæl, du er. Fordi selvom du er sat i nogle familier, født i nogle familier, har nogle venner eller har et job, som du måske godt kan lide. Du kan måske godt lide det her job, men der er stadig måske en masse sjæle, du ikke fungerer så godt sammen med. Eller omvendt er det, du fungerer rigtig godt med en masse sjæle, men jobbet siger dig egentlig ikke så meget, eller det gavner dig ikke, det højner dig ikke, det udvikler dig ikke. Du bliver nødt til at gå efter det optimale. Du bliver nødt til at satse. Du bliver nødt til at satse på dig selv. Prøv at se, hvor smuk hun er. Hvor hun har tillid. Hun har simpelthen tillid til at lyset, til at universet og energierne, at det er den måde, hun kan blive guidet på. Det er den måde, hun ikke behøver at føle sig alene på. Det er her, hun stadig kan mærke, at hun er elsket. Hun er sig selv. Hun kan være sig selv. Universet tillader os altid at være os selv. Men de arbejder altid mod, at vi bliver vores bedste udgave. Så vi også selv kan komme derhen, hvor vi kan elske og stå ved os selv. Livet er en opgave, men det er også en smuk opgave, siger de. Det er din seriøse opgave, men det er vigtigt, at du har dit hjerte med. Er der ikke lys i dit hjerte, er der ingen gejst i dine øjne, i din udstråling, og du tiltrækker ikke noget lys. Lad du andre tage dit lys fra dig i en eller anden forstand,
så rører du ind i mørket, i dybet, og her er der intet, der gavner dig. Du kan ikke komme ud af det, du kommer til at køre i ring i dit liv, du kommer til at spilde din tid, din timer, din år i at gå i rundkreds. Din krop kan ikke lide det, den vil måske gå hen og mærke noget form for ubalance, som kan blive til fysiske symptomer. Og det strander alt efter i kroppen, i hvilke chakraer det ligger sig i forhold til, hvor det er, du strander dig selv, i forhold til, hvad det er for et indhold, og så videre, så videre. Så relaterer det og sætter det sig fysisk i kroppen i forhold til, hvilke chakra det område, det omhandler. Lad ej nogen ødelægge det liv, det skønne, frie liv, du har. Normerne kan også ødelægge det, regler kan ødelægge det. Sæt dig selv fri. Ikke at normer og regler er forkert, fordi de er jo fine i nogen forstand hos nogen. Og sådan er livet, der er regler, men du bør ej indgå i regler, du ej passer ind i, eller normer, der ikke tilfredsstiller din sjæls mission, arbejde, prioritet, det du mærker, det den lid, dit hjerte har, den kærlighed, du gerne vil bringe til jorden, eller til projekter, eller til andre mennesker. Kom ud med det i den her tid. Vis dit sande jeg. Og kan du det, så er du sand. Og kan du ikke, så ligger der noget, der skal arbejdes med på. Så mærker du blokering på at komme ud i at elske og gøre lige det, der er godt for dig. Så ligger der altså noget blokering, noget, der ligger på, det kan ligge på celleplan. Det kan ligge fysisk i din krop, det kan være op mentalt, at der ligger noget, der ej fungerer for dig. Det kan heles, det kan arbejdes med, der kan være samtaler, der kan hjælpe dig videre. Der er mange muligheder. Stram dig ikke, for du står foran at komme hen i lyset. Lyset er her. Vi er oplyst. Det er mangfoldigt, som aldrig nogensinde før i den her tid. Så gør det for din egen skyld, for din egen lykke og din egen kærlighed. Så andre også kan mærke dig i højere grad. Og det var, hvad englene skulle sige dengang. Vi ses i næste uge.